Hejsa! Kan du lide mit flettede hjerte? De ser rigtig fine ud på træet. Det bedste ved dem er, at du kan fylde dem med nødder eller andre julegodter. Se her. Lækkert. Lad mig vise dig, hvordan du kan lave sådan en her med vores fire enkle trin. Vi har brug for glanspapir i to forskellige farver. De her er guld og sølv. Vi skal også bruge lidt tape og en kuglepen. Buk de to glanspapirer på midten. Med bagsiden udad. Altså den side, som ikke er glansfuld. Tegn formen sådan her. Nu beder vi en voksen om at klippe formerne ud. Vend papiret, så vi har de guld- og sølvfarvede sider opad i to halvdele som de her. Nu skal vi så flette de to halvdele sammen. Det er nok lettest, hvis du skriver cifrene 1, 2 og 3 på guldpapirets flipper. Og bogstaverne A, B, se på sølvpapiret, så har vi overblik over, hvilke flipper, som skal hvad. Først tager vi flip 1 og trækker den igennem flip C. Bagefter trækker vi flip B gennem flip 1. Og til sidst flip 1 gennem flip A. Så tager vi flip 2 og trækker flip C igennem den. Fortsæt sådan med alle flipperne, til du er færdig. Nu skal vi lave en hank til hjertet. Lav en strimmel af lidt rødt, tykt papir og tape den fast på toppen af hjertet. Så, nu kan vi fylde hjertet med nogle julegodter, lige dem du vil. Kan du huske de fire enkle trin? Gå ind på disneyjunior.tv for at se dem igen. Og her er nogle flere hjerter i andre farver. Vi hænger dem op på træet. Kom. Vi kan hænge en her. Og en her. Og en her. Åh, hvor hyggeligt. Vi ses snart igen, når vi laver mere fint julepynt til vores juletræ. Hej hej.